Till torsdagar och startar i skolan i Sore och i Hove. Och som du kan så är vattnet till golven nedbänt till regnanlägget lite vintern och lia västri bänten av vägen här. Och till sett rättliga fitta vatten in genom vinter och så här att flyter rättliga och att det som vi kallar för en stor part av vintern och som är i Östersjön. Till inne till golven som måste han det helt kräft. Lärarstolen ganska särliga här är helt nog inne till golven. Det ser ut att han leker inne till de flesta vintern som är i Östersjön och sådana ända byggningen. Onsdagen selv, ja? Ja. Skriv der, og så skriv sammen med resten. Nej, nu er det for tjørst, det er tjørst. Vindueskampen kan ikke tåle vand. Och det är Gerans kostar kritiken skulle det at det er snakk vatten i vinteren? Nej, det er det ikke. Nej. Det har været før, men det er så blevet lavet. Det er åbenbart ikke blevet lavet godt nok. Det som toppen af Udsfjallen og det for troblækker det? Jeg ved ikke, hvad der ligger under toppen, men det er i hvert fald det, vi ser. Ja. Det er lang tid siden, det har været sådan, men det er også lang tid siden, vi har haft sådan en vældig landsning. Det er umuligt at opdage skaderne, før at vind og regn er ordentligt på. Her har du godt om at der Rona eller Mora op nye fyrsthet. Hvad han ikke på at eller? Altså noget på sig, jo det havde der, men der var ikke, som det står, at mudderet stod op igennem. Det passer altså ikke. Man havde ikke lavet en ordentlig dræning herude, og vi fik lavet en grøft, og den ser ud til at tage vandet nu. Så det er jo et helt andet problem, det var overfladevand, det er det regn. Går direkte ind på bygningen. Kunne så nok fylde i dagligdagen artiklen, at det kan have sig problemerne i bygningen som så? Jamen altså, det fylder der, altså. Det er jo en dejlig bygning, og vi har... Det er jo forfærdeligt kedeligt. Det påvirker os psykisk. Altså i hvert fald ledelsen, pedellen og jeg, at vi skal have sådan noget vrøvl her. Og hver gang der sker noget, eller når der sker noget, så følger vi op på det hver gang og meddeler det til Landsværk, som så giver videre til MT Højgaard. Og indtil videre så der sker noget ved det, men det er der træls, at skal være opmærksom på den slags ting hele tiden. Jeg tykker at du er vant til at tage det for en anden bygning. Ikke sådan noget, men man går og venter på, vel? Så det er bestemt ikke, nej. Det har vi ikke regnet med. Nu er vi rundt til lærerstående og skrivstående til læreren. Er der lækket ind i floksøtten nu? Nogle steder, ja, nede under. Men også ovenpå. Det er altså der, hvor den her landsen, den står voldsomt på. De andre steder, hvor der er læg, der er jo ikke noget. Og hvad kan der skuddervognen have sat i gang? Nej, det gør det ikke. Altså så alvorligt er det ikke. Det er faktisk det værste, det er inde i kaffestolen, det her. Ja. Nu er jeg nede i Løfristålen, og her er nok av vatten under en boring i hjørnen. Og det er vattnet som er ferdig ved vinteren, og til sånn er det fokus av at vi soppar eller svamp i første skolabingen. Hvad talte du fremtiden bor en som bygningsmateriel som stender under vattnet på denne? Ja, det tør jeg næsten ikke at tænke på, fordi altså nu det der vand der har vi fundet ud af, det kommer faktisk ikke fra vinduerne, det kommer ind igennem beklædningen, og der er problemer med beklædning over hele skolen. Det vil sige, i den rigtige vindretning, der vil der komme fugt ind, altså ind bag beklædningen, og jeg ved ikke, hvor meget fugt der skal ind i isoleringen, og til for at det på meget kort sigt vil give svampproblemer. Og ja, altså, det skrækscenarie, det er, at vi bliver nødt til at flytte fra bygningen her, fordi der er svampproblemer. Og derfor vil vi gøre meget ud af at gøre opmærksom på, når der er noget.
sådan så vi kan få lavet det med det samme. Det er vigtigt at få taget beklædningen fra og få ordnet det her udefra, sådan så at vi får en tæt bygning.